Hej, jeg hedder Malte, og jeg er 20 år gammel. Jeg har et Williams-syndrom, og jeg vil vise skolen, hvad jeg er om hverdagene. Kom med og følg med i skolen. På Marie Krogskolen arbejder jeg i en café 3 gange om ugen. Nu vil jeg gå ind og skifte tøj. Her i caféen laver vi mad til dem, der er her på Marie Krogskolen. Now when you're screaming for a hand, nobody's listening. Oh, this is far from the end. You're gonna be back for more. Oh, this is far from the end. Og i mediet bruger man iPad og computer til hjælpemiddel. Dear old friend, to push you to the bitter end, and it's a repeat echo loop. Wanna cut it out, the tide is turning back at you. When you was knocking on your door. Jeg er rigtig glad for at spille fodbold i skolen, men mit største idol, det er Liverpool. Så er vi på Sjællandsfestivalen fra min bedste ven, og vi skal her til Jørgens Deluxe nu. Og det bliver meget spændende. Så god onsdag til alle. Yes. Her vil jeg gerne vise, hvor jeg bor. Kom med ind. Her vil jeg gerne vise min værelse. Her bor jeg i bofællesskab sammen med nogen fra Marie Krogskolen. Det var mit liv. Tak fordi jeg var kommet med.